Men alligevel tror jeg, hvis det lugter ikke på samme måde, som det skal være varmt. Nej. Det gør ikke. Altså, jeg synes ikke, lugten er slem. Og jeg er ellers sart over for lugt, det vil jeg så sige. Ja. Hørs i den der øv, ja. Jo. Det var træk på hver sin vej. Sådan her. Nej, hvor sådan. Nå. Nej. Det er flot. Synes du, den er? Ja, den er flot. Yes, det kan du ikke være billig. Hva? Kan du lukke noget, Kirsten? Du var. Hvorfor gør du det? Ej, så finder jeg en rigtig plastikpose. Så kan vi komme ned i denne her. Ja. Det er bare fandens, hvordan jeg er helt øjne henne. Nå, men det kan man gøre bagefter. Altså, når først det der bliver taget ud, så kan man gøre det rent bagefter. Hva? Det er jo ikke ned. Nej, det er med. Og det er med. Men den kan være hernede i. Det er så bare helt over, så det står midt i. Ja. Hva? Står du midt i nu? Sådan der. Nå, skal vi... Hvad? Ja. Så skal vi lige se. Så tager jeg lige en saks her. Skal vi... Men den der skulle måske have været lidt længere over. Men det betyder ikke noget. Det kommer ikke. Hvad? Skal vi klippe op? Ja, klip du op, mor. Skal jeg klippe op? Ja, du må jo klippe op. Ja, jeg klipper det her midt af. Kaj, hvad hedder det? Bordet har vi sat over. Derovre. Altså, I kan da godt hjælpe mig. Behøver jeg at stå her til? Så. Yeah. Now it's going to fall out from the bottom. Kan du ikke and se? then you can't get to the top. Kan du ikke se, Irene hjælper dig? Jo, det gør vi. Så skal jeg lige opfylde stolen. Ja. Hvad? Oh, wow. Det er flot. Så skal man få ud. Ja, men kan I se, det er godt nok, det lige bliver, jeg tror. Det går færdigt. Hvad? Hjælper du, Irene? Det er godt. Vil du have den her, hvis... Ja. Hvad så? Ja. Nå, det bordet kunne det ikke have stået der alligevel. Hvad? Nej. Er du sikker på det? Er du sikker på det? This would also be very wrong if you have the table. Okay, nu. Shall I try? Ja, Jeg vil løbe op. Sådan der. Tak skal du have, Irene. Så skal jeg lige... Nu tager jeg det her. Det skal lige med her. Så skal vi lige have det ud her. Og se hvordan. Hvad? Two in. Do you want me to take a picture of that? Okay. Det er første gang, vi har haft juletræet der. Ja. det kan godt spise. Det er bare så skæmt. Nej, we can't see. Hold it again. Og der er plads til gaverne nede under, hva'? Sådan. Yes, perfect. Hvordan ser det ud i juletræet? Er det pænt juletræ? And then... Hva'? Ja. Så. Så skal det lige sådan. Om det passer fint at komme ind. Kunne det virkelig ikke have været der på? Nej. Det skal også blive juletræet.
Koncentrerer sig bare. Gør. Ja, jeg går op og pynter juletræ. Jamen, nu har vi ventet på dig en time. Det kunne du altså også godt vente på os. Jamen, der er ikke nogen, jeg ikke sidder hen. Du sidder her. Bare, slå nu op. Er I begyndt at pynte juletræ? Så er det bare ud i posen. Hvad er det ved det her? Det er fint, hva'? Det er så fint, det her. Det skal hænges op på juletræet. Det skal nemlig hænges op på juletræet. Hvad så? Hvad så? Ja, så er det bare til ham. Det er bare, vi har undersøgt. Det er fint nok. Den kan ikke tænde den her gang. Du skal lige have mønten i. Sådan er det. Den finder jeg. Nej, der var heller ikke noget. Oh, okay. So you have to buy them on the CD. But how do you do with registry codes? Virtual Sailor. They sail like boats. Ja, og det er hvad? Hans Stein var så bred. Ja. Og kniven, den var sådan. Og så stod hun og knivede. Jeg tror, der er andre, der har det samme. Hvad nu, hvis vi hellere vil synge, Irene? Julesang. Julesang? Vil ikke synge? Jo, lidt senere. Lidt senere. Ja, det behøver du ikke gøre. Hvem har lavet de dejlige julekartofler? Nej, det gør du ikke. Med eller uden? Er der forskel på fadene, de brune kartofler? Ja, der er 2 med brune. I hver deres fad? Ja. Jamen, hvorfor? Det er fordi at lave brune kartofler, det er stort arbejde. Men jeg vil godt have været informeret til at prøve lidt af hver. Det er svært at man ikke. Jeg har været i den der, det er jo den moderat selv. Man kan tage en skive. Jamen, så står... Åh, Gud,
det er noget familiært. Ja, min mor siger det også så tit. Jeg har lagt mærke til, det er også på alle mødernes side. Ikke må låne. Ja. Må låne far. Ja, jeg tror, det er tur. Og der har været alkoholproblemer med jeres bedstefar og oldefar. Kan vi flytte jer? Louise, ud af vejen her. Var det ikke det, du? Vi vil ud af vejen. Hvor skal det tage lidt der? Ja, det er jo også det, jeg har spurgt om. Det siger Jane, at... Til Hannibal. Det er til Hannibal. Vivi, har du en lighter? Andet end Michelle. Så? Jeg skal også tænde her. Og så skal vi jo slukke alle lysene, ikke? Åh, lykke til det. Beautiful. It is beautiful. Ja, it is beautiful. Jeg tror ikke, de kan ikke være noget forkert. Der er Jeg kan ikke læse i den der. Vi skifter ret. Synger hvad skal det være? Sidste vers. Så tager vi et barn er født i Bethlehem, og det er... Vi er ikke færdige med den sang. Jo, vi tager kun det første og det sidste. Ja. Ej, skal vi ikke tage nogle flere barn og født i Bethlehem? Jo, det tager vi nogle flere i. Så er vi bare Louise fire. synger godt. Det er så små. Ja, vi tager... Ja, hvor mange vers skal der synge alle sammen? Okay, for ikke. Det var ikke Kaj, der har kørt ned ad trappen. Jeg synes også, der er flere, der ligger sangbønder her. Nej, det er der også. Du holder.
Jeg skal have nogen til at hjælpe mig. Jeg kan ikke få ham ind igen. Nej, ikke sandt. Nej, ikke sandt. Nej, det er ikke sandt. Nej, det er ikke sandt. For indimellem kommer feste. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Jeg sidder mit et eller andet sted. Jo. Somebody else will have a seat. Jeg tror, der er i kirsten er der ikke sådan et lille hvidt bord inde ved jer. Vi kan sætte det imellem dem. Nej, du står herovre. Det står. Jamen, så er det så. Det er fint nok. Og så er der kaffe her. Jeg er til at se sine ører. Jeg tog det sådan små, men ikke. Og Kirsten, sådan er en af mindre til fat. Jeg kan da godt. En med god ryg. Hvad er vi Det synes jeg er fint. Nej, det må fandme husk at rydde op. Hvad er det for Irene, der står på hovedet? Ved I det? Vil I vælge, Irene? Nej! Jeg tror, det er et samlesæt. Der står altså one piece. Står der det? Irene, vi vil sgu da se, hvordan det hænger sammen. Kan du jo ikke? Og nu vi rykker bare. Det er så. En simpel til Jylland. Har I købt egen træner? Nej, Erik, han havde også spurgt mig, hvad jeg skulle spille med. Lad os se de andre. Vi skulle da heller ikke se det. Skal I have kassen med? Ja, for husk igen. Den må ikke blive kasseret, så kan vi ikke have det i bilen her. Det må være nogle bilen. Erik, det er dig, der gør det selv, mand. Jeg har set alt det her også nu. Det er da bare godt for mig. Jeg hjælper videre og sådan noget. Nej, jeg står her. I får selv gøre det selv. Så gider hun ikke at skal jeg lade den rigtig lille Yes, har det fint. Jeg er da heller ikke fan på sådan noget. Du skal bare følge den her. Ja, men det her, du skal bare stikke de huller, så Det skal man starte med. nej. Det er godt nok noget samtidig. De sagde, at det skulle være idioter. Det skulle være ja. Det skulle ikke være noget avanceret, fordi det kunne vi ikke finde ud af. Nej. Så, var det et skab, eller var det en emhætte, ikke? Ja. Det er en emhætte med Kan skab. det samles sådan der, sådan sidder løs? Det er løst, der ikke hører, hvad det er. Nej, sådan. Jeg skal morgen lukke den op. Det er et skab. Men jeg skulle have været den anden vej. Fordi der sidder det, man stiller på. Ja. Ovnen står der. Det er ikke noget med ovnen at gøre. Er der ikke opvaskemaskine? Der er hul igen. Nej, det er på ovnen. Den skulle nok have været med. Det er vanskelig. Erik, I skal have fat i vandstangen nu også. Den skal vendes, det er rigtigt. Ja, jamen så skal det også vendes. Ja, kan det være her. Irene, vi flytter lige til siden. Nej, hvad? Så der er den her med. Nej, hvad er det fint. Hvor skal du hen? Men det var for at stille her, så andre også skal komme forbi. Nå, okay. Nej, men det er bekvemmende med, ikke også? No, it can't be Amsterdam. There's only 6 Så kan vi faktisk.
Ja, det kan godt være, at Kirsten hun er lidt for lille. Jeg er lidt forbavset over din datter. Og så hendes hollandske mand, ikke? De aner ikke, i hvilken hollandsk by Rembrandt han blev født. Er det ikke lidt rystende? Det er pinligt. Det er pinligt. Nej, jeg skal også ikke noget. Nej, ikke bare det dumt. Ja, det er bare lidt. Den er også lige for lille. Så må du kæmpe. Det gør jeg, for jeg har en sådan en fra Spanien, vi har fået en gang. Den er også lidt længe. Det er til Louise fra Moster Mathias. Nej, det er Kom her, så skal jeg hjælpe dig. Kom her. Nej, hvor er det sødt! Gud, hvor er det sødt! Og der er også vand der til det. Ja, skal du ikke den her på til? Tak skal du have. Den er godt nok. Nej, hvor er det sødt! Kom her. Irena! Kom, Irena! Hun elsker tøj. Tag den på. Hun elsker bare tøj. Irena! Prøv lige at kigge over til Michael. Ej, hvor er det og kig så over på far også. Kig over på far. Nej, hvor er det sødt. Det var mærket, du fik af der. Nej, hvor er det sødt! Nej, hvor er det sødt! Irena, kig over. Irena, kig over. Prøv lige at kigge over på far. Er det fint? Er det så fint? Nej, hvor er hun sød! Det kommer hun ikke af på. Har du moster? Har du købt det på Island? Ja, jeg Ej, hvor er det sødt! Irena, kig lige over på far. Kig lige over på far. Og så nej. Nej, hvor er det sødt! Så lige nu. Gemmer du dig? Irene, vil du have handskerne på? Nej, hvor er det sødt! Det er ikke problem. Jeg skal lige løbes op, kan den der. Du kan ikke se ud af øjnene. Kan du ramme den her? Okay, fint for sidst. Så kan du godt gå ud og lege, indtil vi er færdige. Nej, det må hun ikke. Så sidder jeg ikke ud med et jagtgevær. Nej, må jeg ikke gå i byen endnu, vel? Nej, det må du ikke. Det ved du godt. Har du problemer, Bjørn? Det er dejligt varmt, ikke? Irena, du skal have en finger i hver. Det er der også. Ja, nu er der. Irena. Også Der er 3 den ene til at begynde med. Gør sådan, når Bjørn giver dig den anden på. Ej, hvor er det sødt! Tomfingeren. Nej, Irene, du skal lade fingrene stride. Ellers så. Så. Irene, hvor skal du hen? Nej, du skal ikke ud. Ja, Du det er skal ikke ud mørkt. og grave i sandkassen. Det er fint Ej, for hvor er dig. det Ja, det er mørkt derude. Så kan du godt gå ud og finde dig en kæreste med. Jo, ja, det er din farmor. Du går bare ud og finder en kæreste. Jo, og så find en, du kan kysse.